Hej Malte, kan du ikke lige fortælle, hvad du laver? Jeg går i X-Con, og vi laver alle de der ting, og lige nu graffiterer vi på en væg. Og jeg vil lave det er mega nice. Ja, jeg kommer også selv med det, skal være. Hvordan går det herovre? Godt. Kan du ikke lige fortælle om jeres kunstværk? Der skal stå X-Con. Ja? Mere ved jeg ikke. Hvem er lederen? Simon. Nå, nej, altså, er jeg graffiti-lederen? Det er Simon. Er du graffiti-lederen? Ja, jeg er totalt gangster. Det skal ikke være ring her, skal det ikke være der? Sikkert. Og så har vi lige dommeren som grund. Hvordan ser det ud lige nu? Hvem fører? Ja, stort. Hvad skal vi lave? Hvem tror I fører lige nu? Det gør vi. Ja.